Eddie Master da. Eddie Master da. Where did you hold da? Oh, where did you hold da? Oh, where did you hold da? Oh, where did you hold da? Where did you hold da? Where did you hold da? Nice to be, buddy. I mean, man. Golden God, I mean, man. Golden God. Hi. That was something. Yeah. Hi. So, Hannah Bolden, me. Hannah Bolden, I mean, man. Yeah. Huh? Han Rooster. Han Rooster, ja. Han er suspend på. Hvad så? En master hjem. Yeah! En master hjem, lille lun. Det er dejligt at være hjemme igen. Hold op, hvor har du gravet. Ja, jeg har gravet så meget. Det er jo helt bjerget der udenfor. Ja, jeg har fjernet det hele der. Ja. Og så jeg har ondt i ryggen, min mand. Ja, det kan jeg godt forstå. Ja. Åh, ja. Der er kun en sæk tilbage. Ja, der er kun en sæk. Hvad så? Ej, det er dejligt. Master er hjem. Yeah! Yeah! Men Master hjem, Valdemar. Ja? Oh. Hej, hvad sker der? Det var glas. Ej, nej. Ej. Åh, oh, ja. Sådan primitiv. Ja. Det er fint, den der. Ja. Hvad så? Master er hjemme? Yeah. Master Yem.